I dag skal vi en tur ud i en park. Velkommen til Slate Park, hvor du og alle dine venner, det er mig og... Okay, jeg håber, jeg kommer til at have nogle venner. Du og alle dine venner skal til Slate Park for at lære mere om naturen. Park Ranger Jeff vil lede jer og vise jer, hvor smuk naturen er. I kommer også til at sove i en hyggelig lille hytte og opleve, hvordan naturen er om natten. Hyg jer og have det sjovt. Det kan jeg love dig for, vi skal nok hygge os og have det sjovt med. Oh yeah, hey du, det kom Kina. Velkommen til endnu en Roblox campinghistorie, hvor jeg håber. Det er stadig, hvis jeg synes, det er min. Den er rigtig god. Hvorfor skulle det ikke være det? Det er umiddelbart til den her skov ret cool ud, og også lidt uhyggeligt. Er det kun mig? Musikken gør det lidt mindre uhyggeligt, men det ser ud som om det... Okay, hvad er det? Der er en easy mode. Der er en medium mode. Og så er der en hard mode. I don't know. Skal vi gøre det? Skal vi tage medium? Vi tager medium mode. Sådan, there we go. Fed bus i øvrigt. Mega fed bus. Men inden vi sådan for alvor går i gang med dagens video, ikke også? I havde nok gættet det. Selvfølgelig havde det. Hvorfor skulle I ikke have gættet det? Vi har en gudfan, vi skal byde velkommen til på kanalen. Og jeg har skrevet navnet ned, fordi jeg skal lige hjælpe med at udtale det, ikke også? Vedkommende hedder, jeg ved ikke om det er en dreng eller pige, vel? Men stort tillykke. Velkommen til Itzepizza. Itzepizza. Det er bare et cool navn, ikke også? Ligesom Easy Pizza, måske så er det Itzepizza. Velkommen til som gudfan. Det skal du vide, det sætter jeg kæmpe stor pris på. Og hvis du havde et navn, jeg kan jo ikke, altså hvis nu hedder Henrik eller sådan noget, ikke også? Så har jeg kunne kalde Jeff for Henrik. Men det kan jeg ikke. Itzepizza, det kan jeg ikke huske det. Jeg kan godt prøve. Itzepizza. Map is loading. Har PT taget 40 sekunder, og der er 20 sekunder tilbage. Jeg frygter lidt, at alle sammen går, inden mappet når at load, fordi Jesus Christ, mand. 3. 2, 1! Wow. Lige præcis på minuttet. Sekundet skulle man til at sige. Det er en ret stor bus til ikke så mange mennesker. Ikke også? Det er godt for miljøet. Vi kunne have nøjes med en mindre bil eller en mindre bus. Eller vi kunne have cyklet. Det er det cykler, det der, eller motorcykler. Okay, alle sammen. Hvis vi lige kommer her en gang. I dag, der skal vi ud og campe i Slate Park, og vi skal overnatte os. Very nice. Very nice. Alle sammen, tag en motorcykel. Okay. Så skal der have en motorcykel. Sådan. Kør forsigtigt, siger han. Okay. Det er en fed campingtur, det her. Så får vi lige lov til at prøve at køre motorcykel. Det har jeg aldrig prøvet at køre på før. Men det føler jeg næsten ikke kan gå galt. Njavn. Njavn. Skal man ikke køre godt til sådan en her? Mindes jeg, man skal. Hvad er der hernede? Road closed. Skal I med den her vej, hva'? Yeah. Åh, nej. Kom nu. Nej! Okay. Muligvis er det, hvis man tager den svære. Så jeg har gjort det. Ikke også? Alle sammen slap af. Hvor er de andre hen? I skulle ikke have givet mig motorcykel. Hvor er de andre hen? Jeg føler, at jeg ikke er sammen med de andre mere. De kommer der. Kom nu, mand. Kom Kina Fish eller noget frem som den første. Yeah, men nu har jeg ikke nogen motorcykel. Wow. Hov. Hvorfor tæller den ned? Okay, jeg tror ærligt talt ikke, det er meningen, man skal prøve at gøre det for svært for sig selv. Jeg tror meningen, man skal gøre sit bedste. Vi kan ikke komme derhen. Det er på motorcykel. Yeah. Han nåede det lige, mand. Okay, så er vi også tre nu. Hvad med Sofia? Og Fridge Cry. Min motorcykel. Oh yeah. Vi er endelig fremme ved Jeff. Over halvdelen er allerede døde, inden vi overhovedet nåede frem til Itzepizza. Vi kalder ham Itzepizza, ikke også? Itzepizza. Mit navn er Itzepizza, og jeg har arbejdet i 20 år, ikke også? Og jeg kommer til at guide jer hen til der, hvor I skal slå lejr. Hvad er det, der hopper derovre? Er en frø? Eller er det en zombie? Fordi jeg lige spillede field trip Z, ikke også? Og der var zombier. Jeg tror ikke, det er zombie. Jeg tror, vi er good. Okay, let's go. Hvor er du med? Er I med alle sammen? Okay, så det her, det er der, hvor I kommer til at sidde rundt omkring lejrbålet i aften. Nej, hvor dejligt. Okay, nu skal jeg vise jer, hvor I skal sove nat. Okay, det kan jeg godt, for det her er mit... Der er kæmpe store hare herude. Et dårdyr. Okay, vi finder ud af senere, ikke også? Der er dyr i skoven. Skal jeg vise jer toilettet?
Ja! Vi skal da mega meget til toilettet, mand. Jeg ligger lige her. Jeg ligner en, der er kommet til skade eller død. Jamen, vi har gjort det. Hvorfor er det, vi skal være ude ved bålpladsen? Hvis vi kunne sidde indenfor i den der, eller ikke i den, rull nu, men ved den, ikke også? Hvorfor er det så, at vi skal gå ud? Vi kan godt selv, Jeff. Nej, han skal vise os toilettet. Ja tak, så jeg kom Keen Official. Vis os venligst gerne toilettet, fordi hvis ikke jeg ved, hvor toilettet er, ikke også? Så kan jeg godt sige, at så bliver den her seng mit toilet. Så prøv der bare herover, hver gang jeg skal prutte. Og det er jo ikke fedt for dem, der skal sove i den seng. Kom, hvorfor skal jeg tage travlt, mand? Se der! En svamp, der må man ikke spise dem der. Det var frøer! Okay, Isipita, eller Jeff, der var et skilt, ikke også? Kunne du ikke bare have sagt, følg skiltene? Fordi så havde vi nok fundet, skulle du se. Lad os ride på frøen! Det kan man ikke. Seriøst? Toiletterne er inde i en hule. Okay. Det finder jeg. Selvfølgelig er det. Der var toiletterne. Thank you, Jeebus! Hvordan? Okay, så slipper vi for at bruge de sengen. Det er fint nok. Okay, det her sted er forbudt for jer at gå ind. Men I må gå alle mulige andre steder end Jeff. Sagde du lige, der er forbudt at gå derind? Fordi hvis nu der er forbudt at gå derind, ikke også? Så bare sige, så kunne jeg ret tænke mig at komme derind, faktisk. Chill. Vi skal nok gøre det. Jeg kan ikke hoppe herfra. Jeg kan ikke hoppe der! Jeg er så tæt på, mand! Okay, Jeff, hvad så nu? Okay, så skal vi udforske dig. Der er toiletpapir her. Okay, Jeff, jamen, det er super. Vi ses senere så. Vi udforsker. Det er ved at blive nat, sagde Jeff, inden han blev til et monster. Jeg ved ikke, om han bliver til et monster. Jeg ved ikke, om der kommer til at være noget monster overhovedet. Det der er et monster stort frø i hvert fald. Hov. Nu kan jeg ikke se noget spændt. Skulle vi være kommet hjem inden? Okay, men kan I se, jeg sagde det der med, at vi skulle være sammen med alle vores venner, ikke også? Og der er kun mig og Lord Luffe. Og Lord Luffe retter bare rundt og siger, hvad dyr det hedder. Vi mangler bare også siger, hvad for en lyd de laver. Okay, så vi skal bruge noget træ til bålet. Kunne vi ikke have samlet det, inden det blev mega mørkt? Kom, vi tager birketræerne. Birketræerne først. Altid fæld birketræerne først. Sammen 5 stykker træ. Pas på, du ikke går i bjørnefælder. Bjørnefælder. Skal der love dig for, at jeg ikke går i en bjørnefælde? Et stykke træ har kommet Keen fundet. Ja, nemt. Har Luffe fundet noget træ? Nej, tror jeg ikke. Der er et stykke træ herovre. Stykke træ i dag, mand. 2 stykke træ fundet. 3 stykke træ fundet. 4 stykke træ fundet. Vi mangler et stykke træ. Vi har fundet et stykke træ. Okay. Bjørnefælde. Der er ikke nogen bjørnefælder. Vel? Der er jo ikke nogen bjørne ude i skoven. Hvorfor skulle der så være en bjørnefælde? Hvad er det der? Jeg ved ikke, hvad det der er. Det er rumvæsner? Okay, skal vi tilbage? Jeg kommer nu. Okay, den gode nyhed er, at vi har fundet alle træerne. Den dårlige nyhed er, at der er ikke nogen bjørn. Så jeg havde glædet mig til at se en bjørn. Også fordi jeg vil gerne se Lord Luffy sige, det hedder en bjørn. Og så lave lyden, en bjørn laver. Okay, sæt jer tilbage, slap af og nyd tiden sammen med jeres venner. Okay, vi fortæller spøgelseshistorie. Kender I den? Om pigen, som forsvandt ned i kælderen og aldrig blev fundet. Og hver dag ved midnat, der... historie slut. Okay, jeg er nødt til at gå på toilettet. Okay, det er også spændende. Jeg er ved at fortælle min mega hyggelige historie. Okay, hvor kom vi fra? Pigen legede gemmeleje og forsvandt ned i kælderen. De kunne ikke finde hende, og så døde hun. Fordi de kunne ikke finde hende. Hun havde lukket sig selv ind i en sådan kasse ting og låsen åbenbart. Og kunne ikke komme ud, og hun kunne ikke fundet. Og så hver dag ved midnat, ikke også, så kan de høre fodtrin ned fra kælderen. Fordi det var ned i kælderen. Hun er igennem, så kan vi fodtage ned fra kælderen. Duk. Lord Luffy, hvad siger du til min mega fed historie? Var det ikke en god historie? Så er din tur til at fortælle historie. Okay, vi glæder os alle sammen til at høre, hvad Lord Luffy har. Okay, vi ses alle sammen senere. Please sit ned. Hallo! Det regner mega meget. Jeg tog skade! Vild regnvejr alligevel. Okay, jeg kan ikke huske det. Var det her toiletsækken? Det var toiletsækken, yes. Så gælder om ikke at være i toiletsækken nu. Hvad sker der med Jeff? Han er stadig udenfor. Men han er på toilettet. Det er bare lidt regn. Jeg tror, han er i sikkerhed ude på toilettet. Her. Det tror jeg. Ligesom i Jurassic Park. Han troede også, han var i sikkerhed ude på toilettet. Var han ikke. Okay, regn vil forsvinde nu. Det lyder ikke som regn, det der. Men lad os lidt. Er Jeff? Jeg er jo sikker på dig, Jeff. Hvordan ved du, hvordan Jeff lyder, når han skriger? Hva?
Fordi jeg har ikke hørt Jeff skrige før, og hvordan ved du, det var den der lyd? Vi er nødt til at finde ham. Vi er ikke nødt til at finde ham. Hvem åbnede døren? Du går fede ham først. Hvem åbnede døren? Hallo? Jeff? Jeff? Okay, jeg har fundet ham. Alle sammen slap af. Han er her. Han har bare lagt sig til at sove herovre. Ah, Jeff. Min god... Åh, nej. Jeff er død. Jeff er død. Hans øjne er blevet væk. Ikke også? Jeg har dips på hatten. Ikke også? Jeg har ejet hans hat. Hans øjne æder. Jeg har... Okay. Gå hen til tunnelen og flygt. Okay, jeg er noget efter os der. Fordi... Altså... Der er ikke nogen af os, der ved, hvad han døde af. Vi skal den der vej. Forkert vej. Vi skal den anden vej. Jeg vidste godt, vi skulle den anden vej, ikke også? Jeg skulle bare se, om du var vågen. Crap! Ja, okay. Ja, okay. Der er den. Ja, okay. Prøv at vente på mig, mand! Han er blokeret. Nå, okay. Det var derfor, jeg ikke ville... Jeg vidste det godt. Det var derfor, vi ikke skulle gå den her vej, ikke også? Nu er vi problemer. Vi ringer dig bare efter hjælp. Jeg har mobiltelefon. Hallo? Hallo? Jeg kan ikke... Hallo? Hallo? Der er en telefon. Okay, vi bruger den. Godt. Vi bruger den hjemme i hytten. Lad os skynde os tilbage til hytten. Vi kan også sige, en af os blev i hytten hele tiden. Hvis nu der skulle være nogen, der ringede til os, for at spørge, om vi havde brug for hjælp. Godt. Så vi kan sige, jeg bliver i hytten. Du, hey, hjælp mig kommet. Okay, du går først. Din tur, så går først. Damerne først. Men det er jo dig. Godt nok, ja. Okay, jeg tager den. Goddag. Goddag. Ah! Jeg kender du. Vil du høre en gyserhistorie? Hvem er du? Det er mig. Du ved godt, hvem jeg er. Jeg elsker din gyserhistorie, Kamkin. Jeg kunne godt tænke mig, at du lavede flere videoer om min gyserhistorie. Okay. Skal du være mega uhyggelig? Ja, yeah! For ellers så er det jo ikke uhyggeligt, vel? Nej, det er rigtigt. Har du dræbt Jeff? Det gjorde jeg faktisk. Hvor du godt ved det? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Ikke noget. Det er jo sket, kan man sige. Så det er et monster. Vend dig om, så vi kan se dig. Det er ikke bange for dig. Okay, nu er vi. Okay, ses. Læs. Ah, den vej. Okay, den er rimelig hurtig. Run to the forbidden area. Au, hvor er det stød, det der? Hvor er det mega stød? Hvordan skal man... Det tillader man ikke. Continue. Hallo. Continue. Jeg kan ikke continue. Jeg har trykket. Vi køber ikke en til. Oh my god. Jamen, det er jo bare fantastisk. Det var kostet 100 Robux, og vi fik ikke nogen respawn. What the crap? Hvad? Er der nogen, der ved det? Hvad? Okay. Vi tager... Hvad for en skal vi tage? Bad ending, Dutton. Vi fik stadig ikke nogen ending. God damn it. Vi skal bruge flere venner, ikke også? Vi var ikke nok. Vi skal bruge flere af den her bus, mand. God damn it. Det var da spændigt. Den løb mega meget hurtigere end mig, jo. Oh my god. Weight 2200. Hvad er det, du har på? Du har en tynde med noget i på ryggen. Du har maskingevær siddende på skuldrene. Han er rimelig cool. Han er også en pige. Han eller hun er rimelig cool. Det var bare at sige... Jeg tager hatten af for dig. Det er sejt, det der. Det er crazy. Okay, men apropos spøgelseshistorie, ikke også? Så er vi tilbage igen, ikke også? Vi er tilbage igen med nogle flere venner nu, fordi fordelen ved at have flere venner med på sådan en tur er, så kan det være, at det er nogle af de andre, der dør først. Ikke også? Så jeg ikke dør, fordi vi kan tydeligvis ikke respawn. Ikke? Jeg har købt denne her, som, ja, småkage. Jeg tror, den gør, så vi kan løbe hurtigere. Så det håber vi lidt på, kommer til at, hvis nu spøgelset kommer efter mig, at vi så kan løbe hurtigere, ikke også? Og så skal vi sørge for at løbe den rigtige vej, fordi vi skal den anden vej. Ikke også? Og det regner, det regner. Ind. Sådan. Han har gjort det. Han har gjort det, uden at miste noget liv. Wow. Åh nej, vejen er blokeret af sten. Ikke også? Ja, vi startede et nyt spil, fordi det andet var broken. Det vil ikke åbne. Nu har vi store problemer. Vi har først store problemer, hvis den her ikke virker. Vi venter lidt med at spise den. Vi skal lige hente til monster, ikke også? Ring efter hjælp. God idé. Okay, goddag monster. Igen. Jeg vil sætte pris på, at du åd en af de andre, i stedet for mig den her gang. Det vil jeg sige. Jeg har lyst til at spise den her nu. Men
Jeg ved ikke helt, hvad den gør. Hvad nu, hvis den siger, at du løber helt hurtigt i 10 sekunder? Det er ikke nok. Okay, vi er klar til at spise den. Vi er klar til at spise den. Det er et monster! Vend dig om, så vi kan se, hvem du er. Vi er slet ikke bange for dig. Det er løgn. Vi er mega bange. Også fordi han har dræbt mig før. Okay, ses. Ses. Så er det om at løbe. Nam. Yes! Den virker mega godt. Igen. Okay, jeg tror Freja er død. Jeg tror vi gør det. Yes! Yes. Gratis toiletpapir. Det er der ikke tid til kamp nu. Det skal ind. Yes! Jeg tror vi har gjort det. Okay, men jeg tror Freja er død. Der er ikke nogen, altså jeg ved ikke hvorfor den skal være så hissig lige nu. Alt er okay. Alt er fint. Alt det havde været fint nok med noget rart musik her, ikke også? Ha. Se, nu er det fint nok. Men alle sammen, kan vi ikke lige alle sammen tage, når det lige er slut her? Det er forhåbentlig. Oh my god. Okay, det bliver ved. Den er der. Du kan ikke komme herind. Der er forbudt for dig at gå herind. Jeg tror, vi har gjort det. Men jeg er altid lidt... Okay, fedt. Alt sammen okay? Nej, det er alt sammen ikke. Frej er her ikke mere. Så lad os lige alle sammen tage og mindes Frej. Frej, du vil være savnet. Ikke også? Vi har brug for dig til at overleve. Skal vi gå tilbage til hytten? Nej, det skal vi videre med ikke. Det skal vi ikke. Altså, hallo? Det var en super dum idé at gå tilbage til hytten. Jeg har stadig den her. Okay. Den virkede godt, men kan jeg se, den virkede ikke særlig lang tid. Så det er sådan en, man skal bruge kun, hvis man er i absolut nødstilfælde. Godt. Så må man bruge den. Ellers, så er det nok go. Vi skal ikke gå tilbage til hytten. Du har ikke stemt ja. Jeg går fuldstændig amok, så stemt ja. Vi går ikke tilbage til hytten. Kom, kilt bestemmer. Jeg vil ikke angribe to gange. Lige præcis. Parken er ikke sikker mere. Nej. Det var den heller ikke før, mand. Okay, lad os gå dybere ind. Den går i dag. Lad os komme væk fra monsteret. Ikke også? Der var et monster. Nu går vi den her vej. Der er ikke noget monster den her vej. Vi ved, monsteret er bag os. Vi ved det ikke er den her vej. Så hvorfor ikke gå den her vej? Alt er fint. Det er en hule. Yes, huler er godt, ikke også? Fordi huler har altid op i jer. Hvis der er noget, vi synes her på kanalen, så er det op i jer. Du har åbent døren, okay fedt. Wow, sikke smukke krystaller. Hvorfor har du så store øjne, bedstemor? Det er sådan, at jeg bedre kan se de krystaller, du har fundet. Wow. Den lyder også rar. Jeg sagde det. Op i time. Det er næsten fornemt. Hvad er bine at dø der? Det er en blindgyde. Okay, så går vi tilbage igen. Vi kan ikke komme op! What the crap? Det kan man ikke. Okay. Vi er nødt til at kravle længere ned. Der må være en vej ud. Hvad snakker du om? Kravle længere ned? Hvor hvad? Vi er fanget i et firkantet hul. Okay. Hørte du det? Jeg hørte det godt. Hvad? Der sker et eller andet lige nu. Okay, jamen fedt. Okay, fedt! Super. Fantastisk idé. Ja, okay. Uff, det gjorde mega naller. Det gjorde det faktisk, just go. Men vi er good. Vi er good, fordi der er en dør hernede. Jeg tror, nu siger det mig lige, jeg tror, at det her, det har været mening. Jeg tror ikke, det er tilfældigt, just go, vel? Jeg tror, der er en mening, en dybere mening med det. Okay, rulle nu. Skal klar op i en. Okay, du er sindssygt op i her. Næsten lige så god, som jeg er. Wow. Nu lader vi ham lige være foran lidt tid, ikke også? Sådan. Jesus Christ, han var hurtig. Det er os. Vi lod ham jo være foran, ikke også? Hvis vi har startet først, så... fedt. Det er nok ikke dernede. Eller hvad? Hvad er det, vi kom fra? Jeg ved ikke, hvor vi skal nu, Basmand. Skal vi herned? Ingen ved det. Det vi ved er, vi er fanget ned under jorden, under parken, og ingen ved, at vi er her. Nej. Okay, vi er nødt til at vælge. Du vælger med mig først. Ej, det er ikke til. Du vælger først. Vi skal...
Altid til højre. Altid til højre. Jeg har en god fornemmelse af højre. Godt. Højre er den rigtige vej. Jeg kan mærke det. Okay, vi er alle sammen spændte. Vi er alle sammen spændte, spil. Jeg tror, vi har fundet et nyt sted, hvor spillet kan gå i stykker. Er det ikke dejligt? Fordi her vil den aldrig komme videre nu. Så det er jo bare skønt. Godt. Så yeah. Yeah. Fedt spil. Fedt spil. Okay, vi er tilbage igen. Godt. Den her gang er der kun mig. Alle andre er døde. Der er kun mig. Og vi tager den højre. Fordi hvis det her virker, så virker det. Og hvis det ikke virker, så virker det ikke. Vi ved det ikke, vel? Det vi ved er, at vi har stadigvæk sandwich. Nam nam nam. Det var skønt. Nu kan vi gå en lille smule hurtigere, en lille smule tryk tid. Og så, hvis det virker, så virker det. Hvis ikke det virker, så virker det bare ikke. Det virkede ikke. Vi er fanget under jorden i en hule for evigt. Og sådan sluttede spillet. Dun, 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 dun. Den får lige dislike. Sådan. Det skal jo virke, ikke også? Hvis ikke det virker, så virker det jo ikke.